Hvem er det, der inspirerer andre? Som har skaberkraft og idéer? Og som bidrager til udviklingen af vores samfund og dermed er afgørende for at skabe tillid og arbejdspladser? Det er ejerlederne i Danmark. De går forrest, og de gør en forskel. Det er dem, vi i PwC hylder sammen med vores samarbejdspartnere, når vi kårer årets ejerleder 2022. Kom med.